Kender du den her sang? Outlandish udgav albumet Closer Than Vans i 2006. Nummer 14 på albumet var I Only Ask of God. Men sangens historie starter ikke i 2006. Den har endnu mere historie, end du tror. Den argentinske musiker León Gieco skrev sangen Solo le pido a Dios i 1978, mens landet gennemgik en af de mørkeste perioder i sin historie. Det var under militærdiktaturer, hvor tusindvis af mennesker forsvandt, og hvor frygten fyldte alt i hverdagen. I beskrivelsen af en akustik version af I Only Ask of God, som Outlandish lagde på YouTube i 2021, står der, at det var en anden argentinsk sanger, der fangede dem. Hende, der gjorde sangen kendt i hele verden, Mercedes Sosa. Solo le pido a Dios, que el futuro no me sea indiferente. Compatriotas, hemos recuperado las islas australes que integran por legítimo derecho el patrimonio nacional. Ja, ude det blev offentligt på en måde og trække os ind i en krig mod England. Det var efter en festival mod krigen, at sangen blev en klassiker i versionerne af León Gieco og Mercedes Sosa. Og det er ikke kun Outlandish, der har hørt den. Der findes versioner på portugisisk, på fransk, på tysk, mich nicht aus Furcht vor übermächtigen Gewalten. I 2010 sang Shakira den også. Og Outlandish version på engelsk blev så stor en klassiker, at Lars Lilholt i 2015 oversatte den til dansk. Jeg beder til Gud, stå mig bi. Han vil ikke lade mig blive ligeglad med krig. Nu ved du, at Outlandish-sangen har en meget dybere historie, end man lige tror. Hvilken version kunne du bedst lide? Jeg har lavet en længere video om den her sang og dens historie, hvor jeg fortæller om mange flere detaljer. Den ligger på YouTube som min allerførste video på min danske kanal. Gå ind og tjek den ud.